er den så bare åbnes, og den er ret svær. Jeg skal bruge sprængkraft lige hurtigt. Kan du lige pege på, hvad det er for en nu? Det er den her med, man skal trykke meget nedad. Nå, du skal lige flytte din hånd her. Man trykker der meget nedad. Ja. Og så når man åbner her, så tager man den her ud. Og lukker den bare i, uden at låse den her. Den skal man ikke låse. Og så skynder man sig herud. Lad vandet ud. Lad vandet løbe indtil det er iskoldt. Og så stopper man, sætter den ind under og fylder den sådan cirka 1 centimeter. Og måske lidt mere. 1 centimeter eller 1,5. Og så går man ind igen og bare åbner almindeligt. Sætter den her ind og lukker. Og den er ret stram, så man skal høre, at den siger klik.